til, de kommer og blander sig overhovedet. Jeg har styr på det. Men det mener de så åbenbart ikke, at jeg har helt. Jamen, det der kommer til at ske, når jeg har født, det er, at jeg har søgt om, at jeg kan være på hospitalet i 5 dage. Så I tager for et pilben. So nice. Det med jer? Ja, det med jer? Jamen, jeg ved ikke, at de bare vil ud, have de andre ind til jer, eller ud til dem. Så vi kan ikke lige lade sig gøre, så kan jeg ikke filme jer. I to hanner der. De er selvfølgelig udenfor, det kan I godt se. De elsker at være ude. Siden jeg begyndte at tage dem ud, står de og hyler for at komme ud. De gider ikke rigtig at være henne, det er ikke det. Nej, de vil ud. Det er spændende, om det bliver ved. Nej, nu er der alligevel en, der... Nej, troede han lige ind.
Frisk og pænt, sikkert leveret til 9 om torsdag på DR1.